I 2010 fik Christina den skøre idé, at der skulle ske nogle aktiviteter på Sjællands Odde. Og det blev til et julemarked i forsamlingshuset. Dengang var der 4 udstillere. I år er der rigtig, rigtig mange med. Og hvert år så har man gjort det, at man har samlet penge sammen til en julestjerne. Og i år kan de prale af, at nu har de julestjerner nok til hele havnebyen. Ja. Christina, hvad er der galt ved at sidde i en sofa og drikke en kop kaffe og ryge en smøg? Det ville du ikke for 12 år siden? Nej, det ville jeg ikke. Der er sådan set ikke noget galt i det. Det kan man jo vælge at gøre og læne sig tilbage og så sige, der sker ikke noget, og så sige, det er også de andres skyld. Eller man kan vælge, som jeg gjorde, at gøre noget ved det. Og jeg valgte at starte et julemarked her i forsamlingshuset. Det gjorde jeg i 2010. Og efter et par år, så fik jeg et par andre søde piger med. Og der skete ikke noget på Sjællands Odde, og du tænkte, nej, det kan ikke være rigtigt. Ja, det gjorde jeg. Der var ikke så mange aktiviteter i juletiden. Og alt er mørkt og trist og sådan noget. Så jeg synes, der skulle ske et eller andet. Ja. Og så lavede du julemarked i Odde forsamlingshus, og der var ikke mange. Nej, det var der ikke. Vi startede med 5 boder inde i den store sal, og har der været 30-40 besøgende, så har det nok toppen. Det var det allerførste år, så tænkte jeg, skal man blive ved? Men jeg var også fast besluttet på, at det skulle have 3 år, for at kunne se, om det havde en virkning, om det havde en interesse. Og det må man jo sige, det har fået. Fordi I har udvidet, og det ene år, der var det den store sal, lå det den både store og den lille sal, og der er rigtig mange aktiviteter. Hvad bruger I alle de penge til? Julemarkedet giver som sådan ikke noget kæmpe overskud. Julemarkedet er en aktivitet for alle de fastboende, alle sommerhusgæsterne, alle i hele oplandet, som har lyst til at besøge et, synes vi, et rigtig, rigtig godt julemarked. Det lille overskud, der bliver, det går til vores julestjerner, som vi hænger op i lygtepælene her i havnebyen. Og hvert år, så får I hængt en op, og en op, og en op. Hvornår slutter det, så I skal have samt penge sammen til flere julestjerner? Ja, det er jo det glædelige ved det. Det er 5. år, vi samler ind til julestjernerne, og i år kommer vi i mål. Så i år kan vi hænge 49 julestjerner op. 49? Hvad koster sådan en julestjerne? Monteret i masten og indkøb, der koster sådan en julestjerne 7.700 stykker. Ej, det er flot. Ja. Hvem er det, der har givet jer penge til det? Vi startede med at tage ud til det erhvervsdrivende og lave sponsorkontrakter, og det har vi gjort alle årene. Og der har været stor opbakning, selv under coronatiden. Alle har bakket op, store og små virksomheder. Og herre og fru Jensen, alle os, der bor her på Odden, alle udefra, de sender donationer på MobilePay, og vi har indsamlingsbøtter rundt om. Vi har 15 indsamlingsbøtter herude i området, hvor alle de putter lidt i. Så sælger vi Odden-kalenderen. Med nøgne mænd? Det var det første år, ja. Men nu er vi blevet lidt mere dæmpet, så nu er det billeder af landskabet, og temaet for 2022, det er havet rundt omkring Odden. Og det er utroligt smukke billeder, der. Hvem er det, der har taget billederne? Det er vores lokale fotograf. Nej, hun er ikke uddannet fotograf, men hun er smadret god til at tage billeder. Hun hedder Susse Preuss. Rigtig, rigtig dygtig. Og hvor kan man købe julekalenderen? Eller kalenderen? Kalenderen, den kan man købe ned hos Rikke, ned på Kastanjelys. Og man kan købe den, hvis man skriver til os, så sender vi gerne. Vi har faktisk nogle gamle ådboere, der bor i Jylland, hvor vi sender kalender til. Så det gør vi gerne. Når man sådan fortæller om Odden, Sjællands Odde, så er der nogen, der siger, det er verdens navle. Har I på 12 år fået det til at ligne et rigtigt aktivt sted? Det synes jeg. Det synes jeg. Vi får mange flere herud, og der kommer til at ske, altså der sker flere ting. Der er en lille café, der er åbnet, og der er en ostebutik, der er åbnet, så der sker hele tiden et eller andet. Det er ikke sådan, som man kan sige, at det er bare, når vi når november måned, så er det hele mørkt og slukket. Det er det på ingen måde. Der sker noget alle vejen. Og så er der en fiskemand, som er helt unik. Ja, det er der. Det er der nede på havnen, ja. Og Rikke, Kastanjelys, som sælger lys til rigtig mange forretninger over hele landet. Ja, det gør hun.
og hun er virkelig kommet frem, det må man sige. Stor ros for det. Hvad andet er der her på Sjællands Odde, der er værd at nævne? Jamen i mange år var der jo det, der hedder Oddensætter Sejl, men jeg tror, at de synes, at arbejdet var for hårdt, så jeg ved ikke, om de kun holder en pause, men det bliver ikke afholdt lige i øjeblikket. Så har vi Makralfestivalen, og så har vi jo et rigt foreningsliv på Odden. Vi har gymnastikforening og badmintonforening. Vi har faktisk et ret aktivt forsamlingshus, som laver forskellige arrangementer, man kan melde sig til. Vi har aktivitetshuse, som er kommet op at køre, og vi har fitnesscenter og kæmpe brug, så vi har rigtig, rigtig mange ting, som folk ikke tror. Hvad med børnehave og skole? Fordi hvis nu der er nogen, der sidder og tænker, ej, vi vil bo på Sjællands Odde. Der har vi integreret institution, som vil sige, det er vuggestue og børnehave. Vi har en SFO, og vi har en skole, der går til at med 6. klasse, så man kan sagtens flytte på Odden og sende sine børn trygt afsted til en institution eller en skole. Og det er et stort sommerhusområde? Det er det meget. Det er det. Og det er jo det, vi nyder godt af om sommeren, ikke? Så kan man sige, der er virkelig liv her. Rigtig mange mennesker, og det er skønt. Nå, men jeres julemarked her i 2021, hvem kommer og udstiller? Jamen, vi har 16 udstillere. Vi har nogen, der kommer og sælger strikkestrømper, vi har honning, vi har frugt og grønt, brændte mandler, vi har glaskunst, vi har en trækunstner, og vi har nogen, der laver kunst i beton, og jamen, vi har rigtig, rigtig mange smykker, juledekorationer. Vi har faktisk ikke to boder, der er ens, og det går vi meget op i, når vi planlægger. Det er, at boderne skal være forskellige, så ikke man går fra bod til bod, og det er bare det samme og det samme. Ja. Koster noget at komme ind? Nej, der er gratis adgang. Og så kan man komme op, og man kan kigge på alle boderne. Så kan man købe gløk og æbleskiver. Man kan købe en kop kaffe, en hjemmebagt kage, en sodavand. Man kan købe en tur i en hestevogn. Ja. Og så har vi en, der kommer og synger for os, som hedder Melissa. Hun kommer kl. 11. Og så kommer hun igen kl. 13.30 og kommer og synger nogle julesange for os. Så var der en, der kom med en hel masse ord et år, og så sagde, kan I ikke sælge det for os? Og det sagde, det kan vi godt, og lynhurtigt var det udsolgt. Ja, det var det. Vi har en, der hedder Christina Kier her på den, som er kanon kreativ, og hun fandt en hel masse ord og udsagn, som betegner Sjællands Odde. Så vi har døbt den Sjællands Odde-plakaten, og hun skrev til mig en sen aften, om vi kunne tænke os at gøre noget ved det. Så sagde hun, det kunne vi godt. Så vi har sat den i produktion, og den første gang, vi havde den til salg, der solgte den til montering og indkøb af en julestjerne. Det er utroligt. Ja. Altså, det virker som om, at hvis man kommer med en god idé, så siger jeg ja. Det gør vi. Vores motto, det er at se muligheder i stedet for kun at se begrænsninger. Ja. Og vi elsker det, vi laver. Vi er også alle sammen enige om, Rikke, Tina og mig, Rikke og Tina, de to andre nisser, der er med, at det skal være sjovt, det vi laver. Og når det ikke er sjovt mere, så er det på tide, at vi skal give det passion videre. Så må du fortælle, hvor skal man henvende sig, hvis der man vil købe en julekalender eller en årskalender med flotte motiver? Det gør man ned på Kastanjelys, og de har også Oddenplakaten. Og så skriver man til os ind på vores Facebook-side, så hedder Jul på Odden.